Der sker heller ikke noget før nu.
Nå, op foran, op foran. Ja, så sætter jeg en brand. Og sådan. Ja, de kan sikkert lidt nemlig at arbejde lidt i dag. Jeg tænkte på en sejr. Det kunne sgu være fint. Det ville være mega godt. Jeg kan se, Hedam lader ham ikke køre. Kom nu, kører Hedam efter. Ja. Må du hellere efter dem. Åh, der var det hele, de alle kom med op. Han ligger bare og tager lange føringer, hedder ham.
Jamen, så er Patrick og Breum deroppe. Sådan, Patrick. Og der kom Brian ind. Det var godt. Ja. Det er ikke... Så kan du få live på Discord. Kan du se Discord dernede? Jeg sender live. Okay. Det er simpelthen stærkt. Han har nu to også nogle lange føringer deroppe, Hededam. Hededam og Fældeberg der. Og Gottlieb. Gottlieb. Ja, de er også nogle seje gutter, du kører om kap med. Der er det, de brænder sådan nogle pindstikker af. Tak. Men vi ligger ikke lige oppe i det sidste gear. Den vil ikke lige op i det sidste gear. Så tog der hele banden, du var sgu da godt gået. Ja, ja. Sådan. Og jamen, han er også så kørende her. Det sidste forløb, han er helt meget. Ja, det er fedt. Det plejer han også at være. Han har bare haft en lidt dårlig periode, tror jeg. Okay.